Jytte, hvilken rolle regner du med, at Tænketanken får i den offentlige debat? Jeg tror, det bliver et spørgsmål om at sætte dagsordenen og simpelthen sige, at der er andre måder at tolke verden på, end den vi ser på nuværende tidspunkt. Og også lidt ændre spillereglerne for den politiske debat. Okay, men har I nogen chance for at hamle op med CEPOS, når jeg tænker på, at jeres budget jo er væsentligt mindre? Jamen, ja, det værste, det morsomste, jeg har hørt i lang tid, det var da de stod og pralede af, at de havde flere penge. Det er jo lige præcis det, der er i vejen med denne verden, hvis folk tror, at det er penge alene, det drejer sig om. Altså bare have mange penge. Så jeg er fuld af fortrøstning til, at der vil komme nogle visioner fra børnebørnene af Danmark. Okay, og hvad er noget af det første, jeg tænker, jeg går i gang med at tænke over? Jamen, vi har jo allerede lanceret en diskussion om, hvem er det, der deltager i debatten, og vi har lanceret en diskussion om danskhed. Der er jo ingen grund til at overlade det til højrefløjen. Nej, kolonihaverne og Dannebrogsflaget, det sørger også mit. Okay, jeg siger tusind tak. Jamen, held og lykke med jeres projekt og jeres sætte dagsorden. Jo, tak.